Hej, skal du til Action Weekend i weekenden på Møn? Ja, det skal jeg. Hvad glæder du dig mest til? Jeg glæder mig mest til at komme i svømmehallen. Fedt. Tak for det. Hej, skal du til Action Weekend på Møn i weekenden? Det skal jeg. Hvad glæder du dig mest til? Altså, jeg hørte svømmehallen er åben, og så er der hardball, så det lyder meget cool. Fedt. Ja. Vi ses. Ja, vi gør. Hej. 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 Til Action Weekend på Møn i det kan jeg love dig for, jeg skal. Fedt. Hvad glæder du dig til? Altså, jeg er jo sådan en megaspace guy, så det er helt sikkert det, jeg glæder mig mest til. Også den der svømmepøl, den bliver også fedt. Jeg er glad for at svømme. Men det, der bliver fedest, det bliver LAN-party. Det har jeg glædet mig til. Fedt. Tak skal du have. Vi ses. Det gør vi.